alle sammen, og velkommen til min første videoblog. Jeg har længe tænkt på, at jeg godt kunne tænke mig at lave en videoblog, og jeg skrev så i indlægget i går, må det være, i går, om der var nogle forslag til, hvad jeg kunne lave som en videoblog om. Og det blev så et julegavehaul. Jeg vil starte med at vise den her, som er en rigtig flot neglelak, jeg har fået af en af mine venner fra Gosh. Det er nummer 596 Miss Mo. Jeg har den faktisk på lige nu. Lagde den på i går, da jeg skulle ned til julefrokost ved min farmor og far. Så er det den her. En ny Extra Lash mascara, som jeg også fik af min ven. Og så fik jeg en pudder fra Gosh. Nummer 1 bronze hedder den. Og det er sådan en shimmer powder. Ja. Den er jeg også rigtig glad for. Ja, så fik jeg af min onkel, sådan, af min fætter og kusine, min onkels børn, fik jeg den her. Jeg håber ikke, det giver for meget genskin med lyset i kassen, men den er jeg i hvert fald rigtig glad for. Jeg havde ønsket mig sådan en Bruno Banani, hvis jeg siger det rigtigt. Jeg vidste ikke, at der var flere af dem, så jeg havde faktisk haft en duftprøve på sådan en lyserød, orange-agtig en af dem. Det kan jeg ikke huske. Men ja. Jeg er i hvert fald glad for den her, fordi jeg fik en duftprøve på den. Sammen med noget andet, jeg fik fra Matas, som jeg ser lige om lidt. Men ja, og der har jeg prøvet duften, og den er faktisk sådan... den er sådan lidt... Altså, den er ikke en mandeduft, men jeg synes, den dufter sådan lidt... Sådan... Altså lidt over i sådan noget lidt mandeduft. Eller den minder om en mandeduft. Men jeg synes i hvert fald, den dufter rigtig, rigtig godt, og det er stadigvæk en meget, meget feminin duft. Så altså, jeg er rigtig, rigtig glad for den. Så har jeg af min kærestes forældre fået en biograf for 2, hvor jeg tænker, at det er nok min kæreste, jeg skal have med der. Det tror jeg i hvert fald, det bliver. Og så en L'Oréal Paris neglefil. Og den er jeg faktisk rigtig, rigtig glad for, fordi jeg manglede sådan en her. Og den er mere skånsom mod neglene, end hvis man bruger de der, hvad hedder de, med stål. Jo, sådan en stål neglefil. Og så den der duftprøve, den fik jeg sammen med det her gavekort fra Matas, som jeg fik af min fætter. Ja. Det er jo altid lækkert. Så kan man selv vælge, hvad man vil have. Jeg tror, måske jeg vil bruge det på en dækstift. Den mangler jeg. Af min chef fik jeg en virkelig sød sådan slaskenisse, hedder det. Ja, fra Trip Trap. Og så har jeg fået af min mormor og min mors onkel fik jeg en printer, og af mine forældre fik jeg en sådan en kontorstol, så faktisk i den nu, og et underlag til den, så den ikke ridser mit gulv. Og af min onkel og hans kærestes kone fik jeg et tv-bord fra Ikea, et rigtig flot sort et. Og så af min, faster og min farmor og farfar fik jeg et sengetæppe til min 3/4 seng og nogle pyntepuder. Det var jeg rigtig glad for, fordi det manglede jeg. Ja.
der gik mit kamera så lige ud. Men det, jeg skulle til at sige, det var, at jeg har fået en rigtig flot. Den kan jeg så ikke lige vise jer, fordi den er ikke lys. Men jeg har fået en rigtig flot skrivebordslampe fra Herstal også af mine forældre. Og så har jeg fået min kæreste sådan nogle ringe her. Der er 4 ringe, hvor den ene er med sådan en ulv-agtig ting, eller en ræv, det ved jeg ikke lige. Og en kanin. Og her sådan der. Og så er der sådan 2 her med gevær. Sådan nogle gevær ting. Ja. Og så har jeg fået de her søde blomsterøringe af ham. Og en rigtig, rigtig god duft, der hedder Noah Noah. Den ser... Kan lige åbne den. Sådan der. Den ser sådan her ud, hvor der er en lille perle i. Den er rigtig sød, og den dufter rigtig godt. Og så der er et kort med til de 3 gaver. Men ja, det var det. Og jeg håber, at I også har haft en rigtig, rigtig god jul. Og ja, har spist en masse lækker mad og været sammen med familien. Men hvis I kan lide den, så må I endelig smide en kommentar. Lige nedenunder. Og ja, så kan det være, at der bliver lavet flere videoblogs. Det må vi jo se. Men i hvert fald, rigtig glædelig jul. Hej hej.